Wigman og bonuseffekten på TV2 Radio. Det er ordentligt syg guitar, det der. Så er Nasser K kommet tilbage fra Egypten. Danmark. Vær nu bare lige lidt sød. Hjælp nu til med at få alliancen til at stoppe med at bløde. Egypten, ja, der rejste jeg skulle hen. Jeg slikkede solskin i ørkens sand. Nu er jeg tilbage igen. Jeg er tilbage i Danmark. Og det er lige meget hvem du er, lige meget hvor du er, så velkommen her. Hey Alliancen, lige meget hvem du er, lige meget hvor du er, så velkommen her. Jeg kravler tilbage på borgen til det hul, de engang kaldte Folketing. Og ved I hvad jeg råber? Jeg råber længe liv, Nasser K. Og ham der er Mr. Swing King. Pedage, kald ham hvad du vil. Jeg er ligeglad. Danmark. Jeg har haft mig en ordentlig syg nedtur. En masse folk har for let at forrådt mig. Det var en smule surt. Og vælgerne, alle vælgerne, hvor blev de alle af? Jeg kan da sagtens tilgive et sidespring, bare de kommer tilbage. Tilbage til mig, ja! Yeah! Lige meget hvem du er, lige meget hvor du er, så velkommen her. Er lige meget hvem du er, lige meget hvor du er, så velkommen her. Hey Alliancen, jeg kravler tilbage til borgen, til det hold de engang kaldte Folketing. Og det gør de stadig. Men så råber jeg råber længe liv Nasser K. Og ham det er Mr. Swing King. Jeg ved ikke rigtig hvorfor jeg gør det. Undskyld, ja. Nasser er tilbage som aldrig før. Har aldrig følt mig så spændstig og glat barber nogensinde før. Aldrig nogensinde, det er helt utroligt. Malo, det er hende der ormond jo. Hun var ved og blev helt skør oven i hovedet, ja. Hun blev træt der at lege med Nasser og nulrede min ør. Lige meget hvem du er, lige meget hvor du er, så velkommen her i Alliancen. Lige meget hvem du er, lige meget hvor du er. Hvad sker der? Er det Thomas Helmers svinger? For satan, vi vil med i min parti. Øj, det er dejlige kor I synger. Hvor fedt det her. Lige meget hvem du er, velkommen her. Det er for fedt. Søsvinger Thomas Helmi. Øj. Ja, tilbage til Folketing er jeg nu. Nu skal vi have Alliancen op at stå. Og hvis I alle sammen godt kan lide Nasser K, så skal vi lige prøve lidt swing along. Hvis I alle sammen kan lide Nasser K, så skal vi yeah! Yeah, yeah! Nasser, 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 Nasser K, det er mig, yeah! Yeah, yeah! Nasser, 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 Nasser K, yeah! Yeah, yeah! Nasser, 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 Nasser K, yeah! Yeah, yeah! Ja, Nasser, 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 hey! Giv mig et konferenceklap, kom så! Yeah! Yeah, yeah! Oh, Nasser, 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 Nasser K, yeah! Aha! Oh! Yeah! Wigman og bonuseffekten på TV2 Radio.